konfirmation. Lad mig give et bidrag. Dagens hovedperson hedder Mathias i Klav fra Ulstrup. Du ved omkring Viborg. Han har været en af de hår, før han fyldte 10 år. Han har krudt i røven, det kan alle jo se. Er det koffein eller ADHD? Den vildeste spiller på hele Hørnings B-hold. Men bare så vil snart have ham, så hvor længe bliver han B-holdt? Viborg Friskole, de kender Mathias som en superhelt uden superkraft og lige som kickass. Det er kun et gear i Mathias' gearkasse. Det er fuld fart frem, når Mathias vil kickass. Men hvis man er for vild, hvis man er for våget, så kan man ende med at blive misforstået. Så hvis du nogensinde er ned, så har jeg en kur. Sig fuck lærerne fra Selakur. Det kan være svagere, når man har dårlige lager. Hvis de først har besluttet, at man er ballademager. Så nu er han der, hvor de kan se, hvad han er værd. Så nu har han det for blæret. Mathias i Klav har det for vildt fra vugge til grav. Med hele verden i hans favn. Lige om lidt råber damer dit navn. Jeg tror han bagler. Sådan en flot fyr, der gør pigerne savler. Dine forældre er som hunde med stamtavler. For det er nogle dyre unger, de fremavler. Get it? Ellers er det alright. Kan ikke altid ramme plet, ligesom ham i Fortnite. Jeg håber, han får, hvad han vil have i dag. Ellers går han græsat, ligesom i KTA. Så finder han en grip, så begynder han at plukke. Og han kører BMX, så du kan ikke flygte. Hvis du giver lorte gaver, er der ingen kære mor. For I er i familie, så han ved, hvor I bor. Så hvis du gerne vil leve af din sej idé og give ham nogle skies til en nice PC, får han, hvad han ønsker, så er han en sød helt. Og hvis ikke, så er det aktiv dødshjælp. Bare rolig, han går ikke amok. I hvert fald ikke så længe, ja, han får penge nok. Hvis du giver ham alt du ejer, så skal det nok gå godt. Og hvis ikke, så er du fucked. Mathias i Klav har det for vildt fra vugge til grav. Med hele verden i hans favn. Lige om lidt råber damer dit navn. Så meget mere at sige. Gider ikke at diskutere ligesom Marie. Gider ikke at stave det for dig. Det spilder tid. Og desuden er det mor, der er grammar nazi. Hvem gider kunne stave til store ord? Hvem gider dårlig råd fra din store bror? Mikkel tror han er voksen og smart, men han skal lukke røven. Han er ikke din far. Og apropos far, så lyt lige efter her. Du skal ikke gå ind på hans værelse uden at banke mere. For hvis du ikke banker, kan du gætte hvad der sker, når han er begyndt at onanere. Hvad er det her for noget? Jamen hvad mener du? Anders, for helvede, det er en 14-årig dreng. Du kan ikke synge om at onanere, altså. Onanerede du ikke dengang, du var 14, eller hvad? Jamen for helvede, det er jo for uprofessionelt, det her. Nikolaj, nu synes jeg, du skal overveje. Det er mig, der står med pistolen. Så nu vender du dig rundt, tager den fucking elefanthue på igen, og spiller et sidste omkvæd, så vi kan blive færdige med det her. Okay? Okay. Du bestemmer. Mathias i Klav har det for vildt fra vugge til grav. Med hele verden i hans favn. Lige om lidt råber damer.